godt de nu har set. Han var fandme mesteren i sit gebet. Dræbte Valle ud i 1960. Og så var Gilles Basku godt tilfreds. Kejserne op! Kejserne op! Kejserne op! Kejserne op! Og AGF dengang det galt. Og i et helt årti der tog han alt. Smed sig direkte ned i sølet. Og så kunne man fandme høre brøllet. Kejserne op! Kejserne op! Kejserne op! Kejserne op! Og hvem skal sparke? Det skal Albert, der har den. Albert skal sparke. Henry Brom går ind i sit mål. Ikke særlig glad ved situationen. Og hvem vil også være det? Straffespark til Ungarn. Vi fører 1-0, men hvor længe sparker? Albert går ind og sparker. Men Henry Brom! Albert græmmer sig. Dukker hovedet ned i græstæppet, men Henry Brom har klaret det ungarske straffespark. Vi fører stadig med 1-0.